Ingen benægter, at Randers stadig har opgaver at løse til gavn for ungdommen. Man savner lokaler, for eksempel en ungdomsgård, hvor de unge kan samles. For at hjælpe de unge har restaurant Nørris søndag eftermiddag lukket op for amatørorkestre, og der er kun servering af alkoholfri drikke. Hvor tit kommer du her? Jeg kommer fredag, lørdag, søndag, når der er noget. Hver uge? Ja. Hvad koster det? Det koster 5-6 kroner hver gang. Har du råd til det? Ja, altså. Ellers må jeg låne. Hvad siger din mor og far til, at du går hen? De har ikke så noget imod det, men altså, det synes jeg godt, at jeg vil være hjemme en gang imellem. Er det ikke rart at være hjemme? Altså, hvis min mor og far er alene, så synes jeg, det er dejligt. Vi har så meget, vi skal snakke om også. Men er de ikke altid alene? Nej. Er der for mange gæster derhjemme? Ja, vi har også min lillebror, han er ikke til at være nede.